Fatima, kan du lige fortælle, hvad der er sket? Ja. Altså, jeg har lige snakket med min lærer der, og sagt, at jeg gerne vil skifte gym. Så sagde hun bare sådan, at hun synes, jeg skulle tænke over det, og gå hjem lige at genoverveje det. Og det tror jeg så også, jeg har tænkt mig. Hej. Hej, Johan. Godt at se dig. I lige måde. Det er min ven, Theo. Hej, Palme. Hvad laver du? Jeg er i gang med sådan noget dokumentar. Halløj. Men hvad laver du her? Jeg er lige startet på skolen. Nå? Hvis jeg er på vej til fredagscafé sammen med Theo. Ja. Jeg skal bare arbejde, desværre. Nå, nederen. Ja. Nå, det kan være, vi ses på skolen. Det kan være. Ja. Vi ses. God arbejdsfest. Jeg vil lige med dig. Hej. Det er min ekskæreste, Johan. Ja, vi slog op, inden han tog efterskole. Og nu er han så her. Ja. Vi er lukket i dag. Men jeg skal på prøvevagt. Ja, det vidste jeg ikke, men ja. Nej, det fik jeg bare at vide. Ja. Så det skal jeg nok. Ellers kan jeg ikke rigtig få jobbet, eller? Nej. Er du erfaren med, har du haft noget før, eller sådan? Ja. Så du ved, hvordan man gør, der er styr på det? Nå, altså, jeg har taget videre til konfirmationer og haft noget. Okay. Eller? Ja. Og det er bare, er det noget, du ligesom har gjort sådan fast? Det er bare mig og mine veninder, vi serverede ret meget til hinandens konfirmationer. Men det var ret meget streg, så sådan, jeg nåede faktisk kun én, fordi jeg havde lidt tømmermænd fra den forrige. Og fået forkølelsesår, fordi det klares der. Okay. Det var fucking griner. Forældrene var helt stive på floor. Men her er det jo nok lidt mere seriøst. Så kan du prøve. Hvorfor er I ikke åbent? Jamen, det er, fordi vi er i gang med at gøre klar til sådan en masse arrangementer, så jeg går lige bare og rydder lidt op og klapper rundt og sådan noget. Nu er vi lidt nået til, i hvert fald det sted, jeg synes, sådan, det er så nice at være her bag baren i caféen. Det er jo bare egentlig at lave en masse kaffe og sørge for, at der er pænt og clean. Ja, og så er der vandkålmaskinen, og den skal egentlig bare, den står bare her, for ellers bliver den nemlig ikke ladet op. Er der gang i den scene her? Det er der. Hvad? Kan vi ikke lave en øl? Jo, altså det må du gerne. Det er nok ikke dem, men du kan bare... Okay. Hvad plejer jeg så at bruge? Nej, det er fint. Bare brug den. Ja. Og så skal du bare lige... Okay, det er jo kun skum det her. Jeg tror, der går stykker. Ja. Jeg tror også, ved du hvad, altså, det kræver fandme også lige noget træning. Det er til dig, den her. Det er bare kontrakt, egentlig. Du skal bare tage den med hjem, og så bare få den udfyldt. Og så bare tage den med tilbage, når du på første vej. Ja. Hvad er det egentlig, I filmer til? Jamen, det er til sådan noget studieskift, studievalg. Nej. Hvor bliver det sendt hen? Det er faktisk lidt usikkert endnu. Netflix? Nej, det tror jeg ikke. De er meget sådan. Jeg skal nok love at se den, hvis der er ikke nogen, der gider at se den.
Tak. Det er også fandme spændende. Det er ret hyggeligt. Ja. Jeg ved ikke, om det er hyggeligt med det. Må jeg spørge dig om noget? Ja. Er det dig, der... Eller jeg ved ikke det. Jo, hvad så? Er det mig, der er ved? Altså, der er der sådan... Altså, Palma fra Q-klassen. Altså, ja. Ja. Men altså, det her... ikke, altså, det her med sådan studievalg og... Altså, sådan studie... Hvor nice. Så det er ikke om... Nej. Vi skulle lave en vagtplan eller sådan noget. Jo, du har ret. Vi skal lave en... Jo, det var det, vi skulle. Vi skal bare lige... Jeg tænker... Jeg skal måske lige finde noget at skrive noget. Altså, undskyld, jeg spurgte om det der, ikke for sådan en snæl. Nej, det er fint. Det er så fint. Vi skal lave vagtplan. Okay. Altså, sådan, du har faktisk mulighed for at få ret mange vagter. Også fordi, altså, jeg tror egentlig primært, at det er os to, der bare skal have delt dem op mellem os. Nu her på lørdag. Mm. Nu på lørdag. Vil du være klar på det? Det er mere fordi, at lige faktisk nu på lørdag, der skal jeg til min altså kusines venindes 18 års. Okay, altså hvad siger du så til søndag dagen efter? Hvad tid starter det? Den starter 9:30, ikke? Der åbner vi, men du skal ligesom lige være her lidt før. Måske også lidt tight, hvis, altså, fordi det, festen er helt ude i Hvidovre. Ja, okay. Jo... Men hvad tænker du så? Hvad tænker du så? Hvad hvis du så tager mandag? Der er det kun eftermiddag, efter skole. Jamen, det kan jeg godt. Og så kan vi så sige, hvis jeg nu har taget lørdag og søndag, kunne du så tage mandag og tirsdag? Og tirsdag. Den 23. Der kan du ikke eller hvad? Jamen, det er faktisk mere fordi, at der har jeg en anden aftale med min veninde. Ja, vi kan jo bare altså, lige finde ud af resten, når du har været her en gang, og lige se, hvordan det er og sådan. Ja, men er vi ellers... Done? Ja. Okay, men så ringer jeg altså lige til min veninde. Du er her nu? Okay, men jeg tror, du må godt bare gå ind. Kom her. Okay, du kan bare komme ind, og så bare gå igennem restauranten, og så gennem køkkenet, og så sidder vi her. Okay. Hej. Hvor skulle jeg ringe mange gange, før du tog den? Hej. Hej. Anne-Mone. Dejligt at møde dig. Lige måde. Hvordan gik det? Fucking godt, ikke? Jo, det gik virkelig godt. Hun er ellers normalt sådan lidt en doven type. Ej, hvor er det? Ja. Jamen, altså, jeg synes, det gik godt. Ja. Ej. Fuck, de flotte. Vanvittig øring. Hvor er du dem fra? Jeg tror, det er min mors gamle. God stil. Jeg kan lide det. Tak. Altså, jeg har to drenge derude med noget at drikke. Skal vi så ikke bare gå ud til dem? Jo, vi smule. Jo. Altså, super dejligt at møde. Hvis det er, I kan jo godt bare sidde her. Eller sådan. Jeg skal bare lige gøre lidt rent færdigt. Ja. Fuck, hvor nice. Du skal søge det. De har det vildeste fadelsanlæg. Skal jeg så ikke bare... Jo. Ja. Skønner. Det er stadig Netflix-dokumentar om skønner. Nej, hvor sygt. Du er sådan kendt. Nej, ikke rigtig. Det er jo lidt... Måske underligt, at jeg ikke kender lige så mange, som jeg burde måske. Eller sådan... Som de andre gør. Hvem er helt galt? Martha er elendig til at lave fadel. Vil du have? Ja. Tak. Så kan du bare hjælpe Marse der. Hej, Pelma. Sindssygt dårlig. Hej, Marse. Tak. Er det dig, der arbejder? Jeg er sgu ikke en skid dårlig, kan ja. Du holde dig væk? Ja. Okay, vil du prøve en lag? Du skal kigge på, hvad Palma gør. Nej. Prøv at se. Palma er prøvet. Altså, er det dig, der har oplært? Ja. Og det er derfor, din øl ser så godt ud. Thanks to Palma. Yes. Skal vi ikke holde dig ved selskab derude? Jo, det kan I godt. Hvad skal du? Ja, selvfølgelig.
Fuck, du er dum. Du skal ikke samle det op med hænderne. Kan jeg det? Nej, du skal ikke samle det op med hænderne. Jeg skal lige hælde hænderne. Okay. Du er altså virkelig undskyld. Det kan være... Det sker. Fuck. Det sker. Men jeg tror også lige, at jeg gør det der opvask færdigt. Men altså, jeg vil i hvert fald gerne. Jeg kan altså godt betale den der øvelse. Ej, jeg får den på et tidspunkt. Jamen, du har ikke fået løn endnu. Altså, nogen skal jo betale for den øl, I lige har smadret. Kan vi lige snakke om, at forleden, så gav du også taxa? Jeg forstår bare ikke rigtig, hvad I klager over. Nej, altså, vi klager ikke. Vi undrer os. Er det ikke bare noget med, når man er venner, så er man gavmild og sådan? Nej, men spørgsmålet er, hvor du har pengene fra. Det handler om prioriteter. Du ved, jeg prioriterer mine penge. Så bor der ikke min søster på Nørrebro? Så skal du ikke betale husleje og licens og jeg ved ikke hvad. Det er jo dyrt. Det er altså også et godt scoop at få den lejlighed. Det er jo rimelig sådan... Hvor bor dine forældre henne? Det er sådan lidt en forstad til København. Altså lige sådan Rungsted og mig, men de er ikke Rungsted. Altså det er virkelig ikke Rungsted. Nej, men det er virkelig ikke Rungsted. Det er bare... Lige nærheden. Hvad er det, snakker vi? Hus? Stort eller for stort? Ikke så stort. I Rungsted? Altså, det er jo ikke en af de der store, hvor man bare tænker, okay, der er fandme penge i det her lort. Det er bare Rungsted. Altså, det er jo ikke sådan... Hvad arbejder dine forældre? De er advokater. Altså, men... Sådan... De tjener fucking gode penge. Så er nogen, der har nogen til at tage på en bar. Ja. Og det var bare om, hvor langt er du med dit arbejde? Altså jeg tror måske sådan en drik en halv time. Altså skal jeg også lige lukke og... Tænk på, kan du ikke bare møde os derhenne? Måske er det lidt federe for dig, at du kan arbejde lidt hurtigere, når vi ikke er her, måske? Jo, men det er helt fint. Det kan jeg sagtens. Okay. Ja. Cool. Men så, jeg skriver bare lige... Ja, adressen. Ja. Så tror jeg, vi så smart har skrevet. Ja, det er helt sikkert. Tak for glæden. Ja, det var lidt. Tak for det. Du snakker med Palme. Jamen, jeg ringer, fordi jeg vil høre i forhold til sådan et gymnasieskift. For jeg så nemlig på jeres hjemmeside, at der står noget om en mand. Okay. Nej, okay. Ja, okay. Ja, men det er jeg ked af. Jeg troede bare... Ja, så det gør jeg. Okay. Ja, jeg er lige imod. Okay, ja. Der er ikke noget galt. Jeg må skrive til dem. Og så må jeg finde ud af det. Jamen, jeg skal mødes med Johan. For det var bare som om, det ved ikke, efter forleden, så... Det var lidt underligt. Eller sådan, så vi skulle lige... Det bliver ret godt, tror jeg. Eller jeg glæder mig. Tak. Er den god, eller hvad? Ja, der står her, at den er afvist. Skal jeg bare lige prøve igen? Ja, prøv lige igen, så kan jeg lige... Har du lykke med at sige afvist? Okay, men ellers kan jeg... det er fordi, jeg skal nemlig lige vente på min ven. Kan jeg godt bare lige lade det her komme igen? Ja, fint. Vi så kan jeg bare lige ud og vente. Er det fint? Okay, tak. Ja. Hey, Johan. Hvad så? Okay. Ja. Okay. Jo, men det kan vi godt. Jo. Ja, vi ses. Hej. Jamen, han sagde, at han skulle ud og drikke øl med sine venner. Og jeg aflyst vores aftale. Hej. Hej.
altså. Tak, Tysk. Hvad siger? Var det egentlig noget, du ikke kom her den anden dag? Eller? Ja. Ja, jeg var sgu lidt træt efter vagten. Men havde I det hyggeligt? Ja, det var meget standard. Jeg kan se, I stadig er fuld i gang. Nu har vi lige filmet en scene, hvor jeg gik ind og fik afvist mit kort, for eksempel. Det var ret spændende. Det var fedt. Ja, det var lidt ægget. Ja, men har du faktisk afvist dit kort? Ja. Skal jeg godt bare gå ind og... Altså betale? Ja, ja. Jeg skylder dig også for den der øl og glas og det hele. Tak. Det var intet problem. Perfekt. Men hvad skal du nu? Jamen, jeg skulle have mødtes med Johan. Jeg skal mødes med Johan nu. Eller vi skal være over i parken. Nå. Vi kan jo godt bare komme med, hvis du... Ja. Fedt. Skal altså, ikke bare... Er det okay, eller... Ja, det skal du ikke tænke på. Vi kan okay. Bare køre. Min lille søsters veninde har faktisk boet derinde. Flora, ved du hvem det er? Nej. Nej? Hvor kunne du grine? Han kunne du? Ja. Skål. Tak. Det er sjovt, fordi jeg vidste virkelig ikke, at dig og Johan er ekskærester. Nej. Havde du ikke lige tænkt, at vi var... Men jeg kunne godt mærke, at der var et eller andet, men det var bare sådan... Ja. Jeg tænkte også, at han er lidt en... spøjs fyr nogle gange, så jeg tænkte, måske det bare fordi han... Jeg ved ikke. Ja. Det er han. Var det planlagt, at han skulle gå på samme gym som dig, eller var det... Jeg ved det ikke. Jeg har ikke snakket med ham. Jeg ved ikke, om han er lidt presset over det egentlig. Jeg ved det ikke. Han virker til at være meget kul omkring det, synes jeg. Vil du høre noget grineren? Ja. Tøvebrød deroppe. Altså ham fra... Ja. Caféen. Ej, hvor griner. Ja, jeg tror nok ikke den øverste, men... De er rimelig syge, hvertfald. De er fucking syge. Ej, prøv at tage det deroppe. Prøv at pege deroppe. Det er også ret syret at tænke på sådan... At vi var gået på gymnasiet sammen, uden at sådan... Ja. Ja. Uden at snakke sammen. Ja. Men føler, altså det der med følelsen af at blive sådan snakket om, jeg tror måske bare, at det har jeg bare ikke haft overskud til. Hvordan synes du selv, det var, da det hele sådan eksploderede lidt? Altså jeg tror egentlig, altså... Grundlæggende synes jeg bare, det var fucking nederen. Eller sådan, det var vildt svært at... Altså, man stod jo lidt sådan alene med det, ikke? Eller sådan... Vi var også nogle piger, der snakkede om, at det også var for meget, og sådan... At folk også var fucking unfair. Det er bare mit værste mareridt. At sådan noget sker. Eller at i hvert fald folk finder ud af det, eller... Ja. Jeg har faktisk snakket med min lærer om at skifte gym. For jeg tror bare, jeg har brug for at komme væk fra alt det, og rygter, og... Pis, ja. Det synes jeg da ikke, du skal. Nej. Eller sådan, jeg kan godt se, hvorfor det ville være fedt, eller sådan. Men det er også... Folk er over det i morgen, tror jeg. Og sådan, det er også noget andet nu, fordi at nu har du mødt os, og nu... Ja. Yeah. Altså hun sagde også til mig, at jeg skulle sådan lige genoverveje situationen, ikke? Altså det skal hun sige. Jo, altså. Ja, det er jo sådan, ja, det er en god idé. Får først pengene, når jeg er færdig på køb, ikke? Så det er jo, altså... Det, ja, men sådan, jeg tror egentlig også... Du skal selvfølgelig til, hvis du vil snakke om det. Jeg synes, vi skal tage afsted nu. Ja. Det kan ikke trække mig den vej. Ups. Sådan. Okay, godt så. Jeg kan stadig ikke huske det, altså. Vi har ikke noget at have med sig. Nej. Hun er lidt pres. Nå, hun er lidt pres. Skal vi tage bolden? Hey. Hvad var det? Jeg har lige taget pære med. Hej, Dan. Hej. Hyggeligt. Kom. Nå, for grineren. Så grineren, ja. Og hyggeligt, nej, jeg beklager, at du kunne, jeg kunne bare foreslå, at du kunne tage med. Det går. Det er fint. Hej. Jeg har købt... Ja, tag noget. Jeg ikke. Skal du have op her? Sparet for alle pengene, ikke? Dejligt at se dig igen. Hvis nu jeg har sendt penge til øl, hvorfor drikker vi så på DP? Ved du, fordi DP er øl? Med pande. Jeg forstår ikke helt, hvad sagde hun, det var en dugo. Næste gang. Næste gang, så tager vi et slut. Du synes du ikke, at den smager meget fint? Altså, det er ikke fordi, den smager bare ikke godt, jo. Hvad siger du? Altså, det her, det er jo sådan noget, altså, man drikker for at blive stiv. Det er jo heller ikke mening. Det er jo sådan man drikker for at blive stiv. En tuborg, som man drikker for at nyde. Tuborg. Ja. Hvorfor er det der film, der går efter? Vi er i gang med at lave sådan en dokumentar
agtig om studieskift. Ja. Hvorfor det? Jamen faktisk lidt fordi nu ved jeg, jeg ved så ikke hvor godt det bliver, men fordi jeg lidt overvejer eller sådan går og tænker lidt over, om jeg skal skifte gymnasium. Men skal du det eller hvad? Jamen det er jo så det jeg ikke helt ved. Det er jo så derfor jeg ved heller ikke helt om. Martha, jeg har sindssygt meget brug for engelsk. Kan du please sende mig noter? Af alle dem, der er her på vores fond, spørger du så meget, om jeg skal fordi du sagde til mig, fordi at du sagde til mig, at du havde lavet engelsk. Hvor var det egentlig, du gik før? Jeg gik sådan lidt op nordpå. Jeg var flyttet efter efterskolen, var jeg flyttet hjem til min far. Men det fungerede overhovedet ikke, så jeg skulle bare tilbage. Ja. Men er det ikke fucking nederen, så jeg ikke er sammen med dine efterskolevenner nu? Jo, men der er faktisk mange af dem, der bor herinde også. Nå, for god ting. Har du egentlig fået dit fravær overført, eller har du det bare? Nej. Men nu har jeg jo kun... Har du fået nej. Det helt? Ja, men til gengæld så har jeg jo ikke, jeg har jo ikke alle de moduler, I har haft på mit schema. Så jeg får mere fravær for et modul, end I gør. Hvor meget fravær har du? Ikke så meget. Altså, jeg har været til samtale en gang. Men hvor meget fravær har jeg? Jeg tror, jeg har sådan lidt under 20, tror jeg. Det kan være, du skulle blive håndværker. Ej, jeg skal fandme ikke være sådan en, der står og saver og... Det kunne altså godt fortælle mig, faktisk. Hvad er det? Hvad skal I være? Det gider jeg ikke. Jeg tænker på overhovedet, faktisk. Nej. Hvad, Johan, siger du til, at vi kan hoppe snart? Jo. Skal vi gøre det? Skal du ikke også lige hente det der? Jo, jeg kan bare lige løbe op og hente. Okay, jeg hopper lige med. Har du en mixerbakke med? Ja, jeg har også købet den. Gå væk. Okay. Det er svært ved i dag. Skal jeg kigge på dig? Ja. Hvor kender dig og Palma hinanden fra? Altså, vi har gået i folkeskole sammen, og så var vi kærester. Hvordan var hun dengang? Det ved jeg ikke. Hun var lidt mere sådan... Som om hun er blevet lidt gymnasiekedelig eller sådan. Hvorfor slog I op? Jeg var startet på efterskole, og så... Det ved jeg ikke. Jeg tror bare ikke, det fungerede for hende. Det var lidt mærkeligt det hele. Kommer du? Ja. Jeg spurgte det om. Jeg ved det ikke. Alle mulige mærkeligt. Hvad så? Hvordan går det? Jamen, jeg synes, det går godt. Jeg er også bare sådan, jeg har faktisk ikke sådan... lavet sådan noget her. Eller sådan, været sammen på den måde i lang tid. Så det er ret hyggeligt. Hvad hvis jeg vågner op med en god idé, og så skal jeg spille min hjerne på at have matematik? Gå lige ned på det der fucking kunstner-type. Nej, men det er facts. Jeg kunne være blevet millionær på den idé. Ikke at det betyder noget. Fedt. Vi ses. Men Theo, vil du ikke sige Theo? Var det... Ja? Okay, med i forhold til... Ses jo. Med... Ja, ja, ja. Det var det fint, ikke? Ja, det er okay. Bare lige skriv til mig, hvis... Ja. Men Theo, vil du ikke have pand? Ja. Jo, jo. Tak. Jo. Ses. Vi ses. Vi ses. Jeg kan mærke det. Vi ses. Vi ses, Annemone. Dejlig at se jer. Vi ses. Det er helt kæft. Vi ses. Og hvis jeg har lyst til at filme nogen, så... så ringer vi bare. Har du lyst til at gå en tur, måske? Ja. Ja. Brændte du mig også af tidligere, så? Ja, jeg ved det godt. Jeg er ret tit ude at se hende, faktisk. Ja. Hendes. Shit. Jeg ved ikke, hvad man kalder sådan eksævner. Hvad hedder det? Opvisninger. Opvisninger. Ja. Ja. Med min familie. Med min mor. Ja. Shit. Ja. Palma, hvordan har du det? Jeg kan godt mærke, der er et eller andet, der... Der er et eller andet. Jeg tror bare sådan, jeg ved jeg ikke, siden vi startede på gym, har egentlig bare ikke været særlig fedt. Der har bare været ret mange rygter, ikke? Og jeg føler bare, der er bare mange, der har snakket om mig. Og ja, det har sgu bare været lidt presset. Har du haft nogen sådan, at snakke med, eller der var der? Sådan.
Altså... Nej. Jeg har ikke rigtig sådan... haft en... som... Eller ikke nogen af de gamle, eller? Nej. Nej. Det har jeg har sgu egentlig, tror jeg, bare været sådan lidt... alene om det hele. Men altså, det, altså, jeg er da vildt glad for, sådan at du har haft det godt, og det ligner, at du har det godt. Det har jeg også. Ja. Jeg har også tænkt på dig og dengang. Og alt det, tror jeg. Ja, det har jeg også. Men du behøver heller ikke have den der facade hele tiden. Det er okay at have det dårligt. Man kan godt sige det. Mm. Jeg skulle også kede af, at jeg brændte af tidligere. Når solen skinner, går vi med, falder hen, dykker ned. Når månen vinker, får vi fred, tager et træ til et sted. Alt hvad vi har.